Vi står på loftet af Vor Frue i Nyborg, som Danmarks Kirker er ved at undersøge i øjeblikket. Og der kommer jo altid, når vi laver vores undersøgelser, der kommer altid nogle overraskelser, nogle uforudsete detaljer, som vi ikke havde forestillet os at finde. Og her på loftet, der er der i den grad kommet noget, som vi ikke havde regnet med. På højkirkemurene, ind mod sideskibene, der er de høje mure, som er skjult under sideskibens tage, der har murene i gennem ca. 150 år, noget i den stil, brugt murene som lærere, forstået på den måde, at når de har tømt murespanden for den sidste rest mørtel, har de slået mørtlen op på muren og lavet nogle små reliefer, som regel er ansigt. Vi ved ikke, hvor gamle de er, hvor gammel traditionen er. Der er omkring 30 her i kirken, og vi finder dem rundt omkring i landet. Spredt, så kan man finde et ansigt eller to, men mængden her i Nyborg, den er overvældende, og kvaliteten er også meget højere, end vi normalt finder. Der er nogen, som har i den grad gået rundt med en kunstner i maven. Som sagt, der er omkring 30, og traditionen tror vi kan være opstået under den store restaurering af kirken i 1870-71, hvor vi ved, der har været rigtig mange murere, som har arbejdet på kirken. Det er oplagt at forestille sig, at det er der, det kan være startet. Så kan vi se, at den må have været, det må have inspireret andre til at gøre det samme. De sidste ansigter, der, som vi i hvert fald kan tidsfeste, er lavet op i 80'erne. Hvad er ansigterne lavet i? Jamen, de er lavet den mørtel, som man har brugt. Almindelig opmuringsmørtel. Ja. Jeg tror, det er den mørtel, som man har brugt til at understryge taget med. Så det er jo en meget grå mørtel, hvor man kan undre sig over, at de har kunnet få så mange detaljer i de her små reliefer, få så mange detaljer frem i et materiale, som i den grad er uegnet til. Der er navnlig en af dem, som har været specielt talentfuld, som har lavet nogle reliefer, hvor det ikke bare er fiktive ansigter, men det må være konkrete portrætter, enten selvportræt eller af arbejdskammerater. Det er jo sådan noget, vi aldrig rigtig får at vide. Han underskriver sig M.R. Og vi har også fundet en indskrift, hvor han har anført hele sit navn. Han har heddet Ole Marius Rasmussen. Og han har virkelig været dygtig. Bare det, han signerer sine reliefer, viser også, at han har været bevidst om, at han er gået fra murfaget over til at være kunstner, altså også signeret sine værker. Hvad er det for nogle reliefer, han har lavet, for eksempel? Han har lavet nogle meget udtryksfulde ansigter af nogle personer, hvor man næsten kender typerne. Der er navnlig en, som det er sådan en Strindberg-type med overskæg og fipskæg. Og hvis man lægger mærke til den måde, som han har fået panderynker og fået rynker i øjenkrogen med, så får man også indtrykket af den her gamle, garvede murer, som han har fremstillet. Han har lavet rigtig mange, og han har signeret dem alle sammen. De ældste kommer omkring 1906, og de sidste omkring 1914. Det er så en mand, som har arbejdet på kirken igennem mange år, og som sikkert har været en lokal murer, som har understrøget kirken hver efterår. Han har også lavet en nar, et stort råbende ansigt, sådan en rigtig grotesk, hvor man også i dag kan forestille sig, at det er mester, at det er præsten, at det er sognefogeden, som han har fremstillet der. Og der har han jo altså brugt højkirkemuren som et lærer, hvor han har kunnet fortælle nogle historier og sende nogle signaler, og sikkert også sammen med sine arbejdskammerater har kunnet give deres mening til udtryk, uden der er nogen, der rigtig har blandet sig i det. Det er i hvert fald først her, over omkring 100 år efter, at vi rigtig bliver opmærksom på, at han har sat sin kunst op, sin folkekunst, kan man kalde den, op i Nyborg og Frue.